til alle jer derhjemme. Det går simpelthen forrygende godt her i Lykkeskovshallen. Det er så tydeligt at se, at alle gerne vil bidrage med noget og støtte op om brystkræft. Her bag mig er der samlet næsten 2.000 mennesker. Det er simpelthen fantastisk, så mange der simpelthen vælger at møde op til sådan noget her. Men lad os lige høre, Anders, som altså er medarrangør i showet, hvor meget er vi oppe på? Altså lige nu der har vi samlet 1,4 millioner kroner, og det er takket være alle jer derhjemme og alle dem der er mødt op. Og det er en rigtig god sag, I støtter. Tusind tak skal I have. Ja, støt brysterne, må man vil sige. Så er man op for det. Hold da op. Ja, støt brysterne. Hvad er dit navn? Mit navn det var Grete. Hej Margrethe. Hvor meget har du lige været inde og donere? Jeg har lige været inde og donere 250 kroner til et rigtig godt formål. Hold da op. Det må man sige. Det er flot. Hvad er dit formål til alt det her? Jeg elsker patter. Jeg elsker dem. Hold da op. Og ved du hvad? Gud bevarer patter. Det er flot sagt. Ja, tilbage til studiet.